Super fedt, det var en fornøjelse at få lov til at spille i dag. Der var lidt starten over lidt knas i maskineriet til at starte med, men kom hurtigt efter det og fik mig slået godt ind og spillet solidt. Pottede også godt. Du fik en roboturoplevelse her for et par måneder siden i Østrig. Nu er du på hjemmebane. Hvad er forskellen? Ja, der er kæmpe, kæmpe forskel. Altså, jeg blev næsten båret rundt af publikum, og jeg synes også, det er fedt at prikke lidt til dem, for dem til at larme lidt ekstra, når man har pottet ud på 16'erne for eksempel. Klart den største golfoplevelse, jeg har haft tid til. Og har du forventet det? Jeg tænker, at det er jo ikke, fordi dit navn er det mest kendte sådan blandt de danske golfspillere, men at de også bakker op omkring dig på den måde der? Ja, altså, jeg ved godt, at de er nok mere vilde, når Thomas Bjørn han kommer, men altså, der går bare på, så er det en anden, de hæver på end ham. Og nu for sådan en rigtig, rigtig god start, tør du så begynde at have lidt forhåbning om andet, måske et klaret kort, eller jeg ved ikke, hvad dine egne tanker har været, da du startede turneringen? Altså, jeg spiller ikke for at klare kort, jeg spiller for at vinde. Jeg ved godt, at jeg nok ikke har den store chance for at vinde, men jeg spiller ikke for at ligge nede midt i feltet. Jeg spiller min chance og se, hvad det kan blive til. Spil mit eget spil, og så se, hvad det rækker til. Jeg har ikke nogen forventninger til mig om, at jeg skal hverken blive top 10 eller top 20. Så jeg kan spille frit. Det er dejligt. Og så back til Corsair Himmeland, som du kender også godt fra Eko-turen. Altså, hvordan er banen? Står banen sig godt, tænker jeg, ovenpå dagen til runde? Ja, vi har altid spillet godt heroppe. Det er fint. Jeg synes, den står helt fantastisk. Det er noget bedre standard, end vi generelt har på Nordic League. Så helt fantastisk.